Her åbner DNA-strengen sig. Nu kommer meddeler RNA ind. Her aflæser mRNA DNA-strengen og laver en skabelon. Her er den færdige skabelon. Her bevæger mRNA sig ud af cellekernen. Du kommer med mig. Jeg er aminosyre 1. Jeg er aminosyre 2. Jeg er aminosyre 3. Nu samles aminosyrerne og bliver til et protein.